Yes, du sad for første gang på den anden side af bænken i dag, hvor I mødte Esbjerg, og det blev til 1-1 resultat. Hvordan ser du kampen? Jo, men altså, det er klart, at hver eneste gang vi går på banen, gør vi os forhåbninger om at få 3 point med herfra. Det havde vi også gjort til i dag. Vi har lavet en del udskiftninger i forhold til seneste kampe. Vi var helt overbevist om, at det hold, vi satte på banen, kunne give os til 3 point. Jeg synes også, at vi i perioder, specielt i første halvleg, har mulighed for det, men mangler vi lige både den sidste kvalitet, dygtighed, men selvfølgelig også, som kampen skrev frem, de ekstra kræfter til for alvor at sætte tryk på. Ja, I kommer hurtigt ud og får scoret til 1-0, men derefter kommer Esbjerg lidt bedre med i kampen og får presset godt på, især i anden halvleg med nogle chancer. Hvordan kan det være, at det lige blev lidt spændende? Jo, fordi vi møder et godt hold på en svært udebanekamp, og nogle gange må vi også acceptere, at vi må tage det ene point, når der ikke umiddelbart var mere i kampen. Den bliver lidt åben til slut, og Esbjerg har et par store chancer, så reelt kunne det også gå den anden vej, ligesom vi også synes, vi havde vores chancer til at få de 3 point, så alt i alt er det et okay resultat for begge parter. Men hvordan var det så ellers at være her tilbage her i Esbjerg? Jo, det er klart, det er selvfølgelig specielt. De er mine to tidligere assistenter, der nu sidder over på den anden side og styrer holdet. Jeg kender jo alle omkring holdet, og så det var da specielt følelsesladet at være tilbage, men prøv lige snart, der blev fløjet op, så havde jeg kun et for øje, det var at få 3 point til FC Midtjylland. Jeg må nøjes med i dag, og sådan er det. På torsdag kommer der så fint besøg fra England, efter I fik et godt resultat med hjem deroverfra. Hvad kan I trods alt tage med herfra til den kamp? Altså, det vi har været rigtig dygtige til her i starten er jo at kunne fokusere på 2 turneringer og være dygtige til at tage en kamp ad gangen, og det har vi formået, og det skal vi også gøre nu. Det er klart, det kræver rigtig mange ressourcer nu at få fyldt depoterne op og samle kræfter til på torsdag, fordi der venter os en mega svær opgave, men også en spændende opgave, vi ser frem til, som forhåbentlig med et fyldt MCH Arena kan blive en god kamp for klubben og fansen. Ja, netop, hvad vil det betyde, at der er en fuld opbakning fra hjemmepublikummet? Det var vel vores mål med at tage til Southampton. Det var at skabe et godt udgangspunkt i forhold til kampen på torsdag, så kampen stadigvæk lever, og det må vi sige, at den gør. Vi har i hvert fald en god mulighed, også for dansk fodbold, for måske at vise, at vi er på vej den rigtige vej. Vi er med på, at der er rigtig lang vej nu og skal skabe et lille mirakel, men muligheden er der, og dem går vi selvfølgelig efter.